Hej og velkommen tilbage til en kort snak om dårlig samvittighed og det at være strikker med dårlig samvittighed. Denne her uge har været præget af en del kurser, uddannelse, lange ture ud i landet. Og når jeg skal ud og lytte rigtig godt efter, så har jeg altid mit strikketøj med. Det er meget vigtigt for mig, fordi jeg i hvert fald selv er den opfattelse, at jeg hører bedre efter. Jeg er mere fokuseret, når jeg har mit strikketøj i hænderne. Det må ikke være for kompliceret. Sværhedsgraden, den skal ligge sådan rimelig lavt, fordi ellers så er det jo klart, så kan jeg ikke koncentrere mig, hvis jeg skal sidde og tjekke ind- og udtagninger og hulmønstre og alt muligt efter i en opskrift. Tidligere på ugen skulle jeg på kursus på Fyn, og jeg havde pakket mit grej, og derunder selvfølgelig også mit strikketøj. Og inden afgang og over morgenkaffen spørger min kæreste mig, som selv er foredrags- og oplægsholder, om jeg var klar til afgang, og jeg svarer selvfølgelig ja. Jeg glæder mig til at skulle afsted. Glæder mig til at blive klogere, og jeg har selvfølgelig pakket mit strikketøj. Og i den situation går det ret hurtigt, at hans øjenbryn, det ligesom lige løfter sig et par centimeter, hvor til han spørger mig, om jeg er en af dem, der strikker, når jeg går på kursus og går til foredrag. Prompte svarer jeg ja, det er jeg. Og jeg svarer også med en forklaring på, hvorfor, at jeg koncentrerer mig bedre og mere fokuseret, og er rigtig glad for at have noget i hænderne imens, fordi så vandrer mine tanker ikke væk fra emnet. Det snakker vi lidt frem og tilbage om. Nogle timer senere befinder jeg mig på det her kursus. Kurset handler om børn med ADHD, hvor jeg skal blive klogere, så jeg kan formidle videre til mine kolleger. Ret hurtigt får jeg strikketøjet frem, og ret hurtigt rammes jeg af en virkelig dårlig samvittighed over for den virkelig dygtige kursusholder, som har arbejdet med det her i mange år. Hun kigger ikke på noget tidspunkt bebrejdende eller skeptisk på mig. Tværtimod. Jeg tror mere, det er mig selv. Jeg bruger rigtig meget tid på at tjekke, at man ikke kan høre min pinde. Det er træpinden. Jeg er meget stille. Jeg sidder bagerst. Jeg forstyrrer ikke. Jeg bruger rigtig meget tid på at lægge det fra mig, tage det op igen, lægge det fra mig, tage det op igen, for ligesom at være sikker på, om det nu er noget, der kunne forstyrre hende, oplægsholderen, eller om det i virkeligheden forstyrrer mig selv, hvis jeg sidder med det, fordi det kan jo være, at jeg faktisk ikke kan koncentrere mig. Men da jeg lægger det fra mig, så bliver det ret hurtigt tydeligt for mig, alt det, jeg lægger mærke til, uden om selve temaet. Det er meget blæsende udenfor. Jeg lægger mærke til alle træerne, der ser ud til at være ved at vælte i vinden. Glemmer at høre efter. Jeg lægger mærke til hende, der sidder ved siden af mig på kurset, som har meget lange negle og skal skrive referat af alt, hvad der bliver sagt, og alle slides op på tavlen. Så hendes negle, de klikker rigtig hurtigt ned i tastaturet. Jeg lægger mærke til, at nogen har åbnet vinduer, fordi de jo så er den type, der hører bedre efter, når vinduerne står åbne, og der er frisk luft, hvor jeg så sidder i træk og fryser. Jeg lægger også rigtig meget mærke til alle dem, der sidder og tegner lige pludselig, ud over deres notesbøger og på dagsordenen til mødet. Og jeg lægger mærke til dem, der sidder stille og roligt og zoomer ud. Så jeg tager mit strikketøj igen og fortsætter med god samvittighed, fordi jeg der i den situation kender mig selv rigtig godt og ved, at det her det er nok det bedste for mig, hvis jeg skal have noget ud af mødet. Så måske kender I det. Giv mig noget input til, hvornår I er blevet mødt af en dårlig samvittighed, stille spørgsmål til strik, og det at I strikker i det hele taget. Ja, men nyd at strikke og nyd at være i den ro, det giver jer, når I sidder med det. Og jeg må også stille mig selv det spørgsmål, om jeg muligvis er den lærer i klasselokalet, der faktisk mere end en gang beder et barn om at lægge det, som de sidder og er optaget af med hænderne væk, fordi det forstyrrer mig, når jeg står og skal indføre dem i den opgave, de skal til at lave. Det vil jeg overveje meget nøje fremadrettet, om det er en smart måde at gøre det på. Det holder jeg op med nu. Men jeg har lært noget nyt i denne her uge, og min dårlige samvittighed, den er efterhånden også væk igen. Men jeg håber, I andre I kan vakle lidt mindre derude. Vær glad for jeres strikketøj, og tag det endelig med rundt. Jeg tror, det spreder noget glæde og noget hygge og noget rart, mens man selv er mere mentalt til stede. Det var alt for nu.